Tirsdag eftermiddag den 19. juni 2018 blev det første spadestik på det nye campusbyggeri på den gamle slagterigrund i Horsens taget. Et stort uddannelsescenter er ved at tage form ved togstationen og rutebilstationen. Det opføres i hjertet af byen, der taler om et uddannelsesmekka. Mange unge kommer til at supplere bylivet og indtage de grønne områder og byens mange rum. Mange har en klar forventning om, at den nye campus får stor betydning for Horsens i fremtiden. Ønsket er, at mange af de nye studerende vil falde for byen med det aktive kulturliv og blive boende efter endt uddannelse, købe hus og på den måde stimulere økonomien i hele kommunen. Flere nye attraktive arbejdspladser vil komme til byen og en unik mulighed for at lade uddannelse, erhverv og innovation mødes af intentionen med det nye uddannelsescenter, som bliver et rent mekka for viden. I første omgang flytter vi via University College, Social- og Sundhedsskolen samt Indsæde og Vitus Bering Innovation Park ind i den nye campus i løbet af i år og næste år. Flere uddannelser kan være på vej til den nye campus. Det bliver et super spændende sted i topmoderne uddannelseshuse og nærmest et stort eksperimentarium. Når man kigger på et kort over Horsens, findes allerede borgmesternavn på en del lokaliteter. Jens Christian Julius Vej, Ove Jensens Allé og Robert Holms Vej. Ja, Trøjborgs plads på havnetrækanten er der også nu, og helt naturligt får afdøde borgmester Vagn Ry en plads opkaldt efter sig, og det bliver mellem campusbygningerne. Vagn Ry levede og åndede for Horsens og havde en ambition om at løfte kommunens uddannelsesniveau ganske betydeligt. I flere måneder har borgerne i Horsens kunnet høre dunk fra slagterigrunden, i det ca. 1.600 betonpæle er blevet banket ned i jorden.